når man står som netspiller, så vil jeg gerne være sådan lidt nedebenende for det første. Det er altid en god idé. Og så vil jeg gerne være afslappet i mit greb. Starter med et forhåndsgreb, nogenlunde sådan her. Og så kommer man egentlig bare ind her og ligger afslappet i fingrene, så man kan slå en masse forskellige slag der. I baghåndssiden er det samme nogenlunde gældende. Også afslappet her. Men der må man gerne få tommelfingeren om på den flade side, så man kan ligge og dreje og styre med tommelfingeren der. Jeg forsøger, når vi kører den her øvelse, at ramme, når proppen begynder lige så stille at vende ned under netkanten. Så når proppen på bolden begynder at dykke, så vil jeg gerne op og tage den her omkring. Jamen, jeg vil gerne gå lidt på siden af den. Lige så snart proppen den begynder at vende lidt nedad, så kan jeg få fat i proppen og derigennem skabe mest mulig spin, som gør det svært for modstanderen at returnere bolden.